Halløj alle sammen. Lige en lille video direkte her fra Norge. Det er sådan, at imens den her video blev optaget og den blev postet, så vandrer vi rundt her i Norges vildmark omkring Lysefjorden. Jeg tænker, at jeg lige vil fortælle lidt og vise lidt om, hvad det er, jeg har på, og hvad det er, der også er i min taske. Først og fremmest så har jeg sådan en Pro Shell jakke her på fra Revolution Race. Det er en rigtig, rigtig god jakke til lige at have på til at tage alle de her rifter, som kommer fra grenene, og den tager også vinden og holder også en nogenlunde varm. Inden under den lige nu har jeg bare sådan en Nike Dryfit trøje på. Ellers så har jeg en uldtrøje med. Den kommer jeg til lidt senere. Men lige nu er det bare Pro Shell jakken og den her Dryfit trøje indenunder. Af bukserne, der har jeg sådan et par gode gammeldags fjeldreven cap trousers med lynlås, altså med zip-off, hvor man lige kan lyne buksebenene af, hvilket jeg har valgt, fordi at jeg altid har det sindssygt varmt, når vi er ude at vandre. Men en god ting ved at kunne tage dem på igen, det er, hvis man skal gennem en masse krat og buskæs, så er det faktisk rart nok, at man har lange bukser på. Af strømper, der har jeg to forskellige slags på. Den ene er sådan et par H2O uldstrømper, skulle det forestille. Og den anden er af et mærke, som jeg ikke kender. Begge to er af uld. Og det er selvfølgelig fordi, at det er med til at kunne holde fugten væk fra fødderne, sådan at når man sveder om fødderne, så kan det blive transporteret ud på strømperne, og lige således er det også med til, at man kan ånde bedre. Derudover så har jeg mine vandrestøvler på. De har fået nogle tæsk de her dage her. Det er et par Monashi fra Helle Hansen. Et par rigtig, rigtig, rigtig gode vandrestøvler, som jeg klart kan anbefale til dagshikes, til at hike i en uge. Altså nu kan man se lige nu, der er vi på dag 5 herude i vildmarken, og de holder stadigvæk mine fødder tørre, selvom at de er helt mudret til og ligner, at de er plaskvåde, så har jeg faktisk stadigvæk tørre fødder. Derudover, jo, så vil jeg da også lige vise her i jakken. Der har jeg altid mine Oakley solbriller. Verdens bedste solbriller til det her outdoor-halløj. Og det er sgu lige godt, om man er i Norge, eller man er hvor ind i verden man er. Der kan man altid bruge sådan et par solbriller, når solen skinner. Nå, nu vil vi videre til tasken. Det her, det er en vandretaske fra Thule. Det hedder Versant. Det er en 70 liters taske. I den her taske, der har jeg lidt forskellige ting med på den her vandretur. Og det skal lige siges, at vi er to om at bære tingene. Så nogle af tingene, der ikke er i den her taske, de er altså i Christines taske, som ligger derovre, men den kommer jeg til. Først heroppe, der har jeg normalt mit regncover. Det er det her cover, som man kan tage på tasken. Det er jeg spændt fast på nu, fordi det er styrt regner. Men det er simpelthen genialt, at man lige kan smække det på, så alle tingene bliver holdt tørre. Det har vi virkelig haft brug for de sidste par dage. Her der har jeg min uldtrøje fra Helle Hansen. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Der står sgu ikke engang, hvad den hedder, men det kunne da være meget sjovt at kunne fortælle det. Men det er ikke sikkert, det er blevet skrevet på. Det er det ikke. Så den har jeg med, når det er, jeg skal sove i tilfælde af, at jeg bliver våd, så jeg kan skifte til den. Derudover har jeg i næste rum heroppe i toppen mit vigtigste redskab. Kameraet, som vi bruger til at tage billeder og fotografere med. Normalt så har jeg det faktisk til at sidde på en clips her på bærestroppen. Men den smadrede jeg, dengang vi var i Jordan. Og jeg har ikke fået købt en ny, så den ligger her i, så det er lige en lille smule dobbeltarbejde, når det er, at vi skal fotografere. Lad os prøve at kigge på, hvad der sidder uden på tasken her. Her, der sidder vores telt. Det er et Otra-telt fra Nordisk. Et mega, mega fedt telt, som ikke vejer alverden og er nemt at have med. Jeg har bare klipset det uden på tasken her. Og det er jo så knap så handy, når det er, at man skal til at lave sådan en video her. Sådan der. Teltet er her. To-persons telt, som vi har brugt her den sidste lille uge. Den ligger lige sådan her. Godt. Lad os prøve at få åbnet tasken, og så se, hvad der er inden i den. Det er som sagt en 70 liters taske. Og inde i den, kan I se her, jeg har faktisk begge vores soveposer her. Der er to soveposer fra Nordisk. Det er dem, som man kalder Balance 400 og Balance 600 fra Nordisk, og det er nogle soveposer, som er rigtig gode omkring nulpunktet.
Og har man lidt ekstra uldtøj og sådan noget på, så kan de selvfølgelig også gå helt ned til langt under frysepunktet. Men det er letvægtssoveposer. De vejer intet. Det kan godt være, at den ser stor ud lige nu. Men de kan simpelthen klemme sammen, så de intet fylder i tasken. Og jeg kan let og sagtens have to af dem. Ned i bunden her, for at stabilisere tasken også, der har jeg alle teltpløkkerne og det til selve teltet. Det er teltpløkkerne, teltstængerne, det hele. Det har jeg ned i bunden af tasken, for ligesom at stabilisere den der. Også i tilfælde, at den får nogle tæsk og noget, når vi kravler ned og nogle klipper. Så er det godt at have det her hårde metal der. Hernede, hvis vi går videre, så har jeg forskellige kasser. Nogle hardshell-kasser. Jeg snakkede også om dem, dengang jeg pakkede hjemmefra og lavede den YouTube-video. Her i er der objektiver. Lige prøve dem. Fordi at nogle gange, så skal der selvfølgelig skiftes til andre objektiver. Til kameraet. Dem har jeg i sådan nogle hardshell-kasser her, sådan at de ikke går i stykker lige så snart, at, hvis de får nogle dask. Går man længere ned i tasken, så kan man se, at jeg har vores liggeunderlag. Jeg har to styks med. Jeg bærer faktisk på begge vores liggeunderlag lige nu i tasken. De er også fra Nordisk. De hedder Venna, eller Vanna hedder de. Og det er også sådan nogle letvægts liggeunderlag, som er sindssygt praktiske, både til når man skal sove. De er også rigtig gode at have til, når vi sidder og laver mad på Trangia-køkkenet osv. Man kan sagtens bruge dem udenfor, og de kan både blive brugt på vådt underlag, de kan bruge på groft underlag. De går simpelthen ikke i stykker. De kan holde til alt. Så har jeg min lille taske her. Hvad er det egentlig, der her i? Jo, der er controlleren til min drone, og den har jeg simpelthen bare puttet her i, for at den ikke skal blive ridset. Dronen, den har jeg her i, og den er altså ikke i noget fancy cover eller noget. Den har i et... en gammel taske til et tamron-objektiv. Men her, der er dronen simpelthen også et rigtig, rigtig dejligt redskab. Den har vi delt med haft med mange steder. Den slæber jeg også rundt på. Og hvis vi går længere ned i tasken, så har vi her min fantastiske regnjakke fra Helly Hansen. Og det her, det er en oversized regnjakke, fordi at man skal kunne have den på. Selvom man har alt det andet på. Og jeg vil simpelthen bare sige, at den her regnjakke, den holder i en tør. En pisse dejlig regnjakke, kan man sige. Alt regntøj fra Helly Hansen, det spiller altså bare 100. Derudover har jeg den her regnjakke med. Det er faktisk en Christine, hun har lånt. Den har jeg også med. Det her, det er alt det, som der er i min taske, når vi er ude og vandre. Og så vil man tænke, jamen har du ikke andet tøj med og underbukser og alt muligt? Nej, det har jeg ikke. Det her, det er det, jeg har med. Og det er det, man bruger til 4-5 dage, når man er ude og vandre i naturen. Så er der selvfølgelig det, vi skal overleve af. Madet og det hele. Og nu vil jeg ikke til at pakke den for meget ud. Men herover i Christines taske, der har vi køkkengrej, madgrej. Kan lige bare lige vise den her tasken. Her har vi Trangia-køkkenet i. Vi har gasflasker i. Vi har... mad i, vi har drikkedunke i. Alle de her ting har vi i Christines taske. Hvordan gør vi med vand? Og det er sådan, vi har ikke noget vand med, når vi vandrer afsted. Vi har nogle flasker, og så fylder vi dem i floderen, ligesom der er dernede til... Ja, nu ved jeg ikke, om man kan høre det. Men der er floder overalt her, og regnvand overalt. Så vand er ikke noget problem at få fat i til sin kaffe og til sit pulvermad. Nu vil vi vandre videre, og hvis ikke du allerede følger med på Instagram og TikTok, så hop endelig i dag ind og følg med. Der poster vi dagligt fra rejsen her, og der vil helt sikkert også komme meget mere her fra Norgesturen på YouTube-kanalen. Hej hej!